Yes, godmorgen. Så klokken lige var 8. Min morgenvideo er ved at uploade. Det blev så en morgenvideo. Det er så, at jeg mangler stadigvæk mangler to afdrag på det der online lån. Så med klokken er lige 8 nu. Det er 2. april nu. Så lavede jeg en uge siden lavede jeg en video, at jeg mangler to afdrag på det der online lån. Det er så en uge siden. Det gør jeg altså stadigvæk nu, for det er så stadigvæk kun søndag. Så nu kan vi lige tage væk ur fra. Så kan vi fortsætte med at lave sådan en John Winter for bedre tider. Så det gør jeg jo så stadigvæk jo. Men altså, jeg har så fået min... jeg har fået min førtidspension fredag. Og jeg har pengene klar til regningerne i morgen og sådan, men de er altså stadig ikke betalt. Så nu skal vi starte med et nyt. Nu er vi så i april måned. Læg der sidste, jeg regner på den måde, jeg har sådan en liste, at da februar måned var gået, så var der gået 750 dage, men nu er marts måned gået, så skal vi bruge nogle andre dage til at tælle. Den har jeg her. Jo, det er marts. Da marts måned var gået, var der 750 dage. Skal vi lige strege det over, så når marts, så er der gået 821 dage. Og så skal jeg så bare lægge 2 til. Det er sådan en. Så gør jeg så 821 plus 2. Det er sådan, jeg regner det ud. Og det kan jeg altså fortsætte med. Det er altså ikke fast, så er det altså taget så lang tid. Så det må jeg så ikke gøre igen, for det tager simpelthen så lang tid, at jeg kan simpelthen ikke overskue. Det tager flere tusind dage. Det tager flere tusind dage at komme ud og få lånet. Så det er 821 plus 2. Det er 3. Det er dag 823. Ifølge min beregning. 823 dage. Så der, altså derfor er det svært at komme ud af min gæld. Det er så min liste, den der, hvor meget min kassekredit faldt og sådan noget. Det der, det har jeg jo så opgivet, fordi jeg som jeg havde jo kommet til at hæve alle pengene. Så det kan jeg jo komme til at gøre igen flere gange, så derfor så er det simpelthen så svært at komme ud af sin gæld. Nej, jeg må så stå, ja, det er det eneste gæld, jeg så set kommet ud af. Jeg er jo ikke kommet ud af det der, når jeg står Første, jeg betaler mit sidste afdrag på de der online lån, 1500. Og når jeg står 1. juli, så er jeg kommet ud af noget gæld. 1. juni, når jeg har 3000 hver måned, så er jeg kommet ud af noget gæld. Men jeg mangler så også kun 2 afdrag til min gamle mobiltelefon. Så det er sådan set 2 gæld, jeg kommer ud af. Jeg kommer ud af de der, når det er 3 gæld. Fordi det er 2, og der er noget eller andet, der faldt ned her. Et eller andet stik, hvordan var det, hvordan hoppede helt derop? Jeg skal ikke ligge derop. Nej, det er 2 online lån, ja. Jeg betaler sidste afdrag. 1. maj, og så min gamle mobiltelefon her. Så det er sådan set 3 gældposter, der ryger, så det er jo så vigtig dag på mig, 1. maj i hvert fald. Fordi det er der, jeg er færdig, det er der, hvor jeg er gået og ventet så lang tid, jo. Så, men altså, det tager lang tid, og der mangler stadig 2 afdrag, fordi det er altså stadig kun søndag i dag. Så nu er det altså søndag den 2., og der er ikke så lang tid til 3. maj nu. Så, og jeg, altså, jeg har heller ikke betalt min regning endnu. Regningen jeg skal betale, jeg kan godt nå, og så er selvfølgelig ikke på druk i København søndag. Så man kan godt nå at lave noget åndssvagt med sine penge. Jeg kunne jo, så hvis jeg havde været ludoman-agtigt, jeg kunne jo nå at sætte flere tusind kroner ind. Så nu havde jeg drukket hele søndagen, og så jeg kunne vågne op her. Tror jeg, jeg skulle vinde mine de penge, jeg har drukket op fredag og lørdag, så jeg drukket 3.000 kroner op. Så kunne jeg jo været så naiv og tror, jeg kunne spille de penge tilbage på noget online poker eller sådan. Og så sætte 400-500 dollar ind, eller sådan 3.500 på noget online casino. Men jeg kan altså ikke nå at få udbetalt pengene så hurtigt, så. Men der er altså nogen, der gør sådan noget. Nogen laver altså sådan noget mærkeligt noget.
man kan ikke køre, så kunne jeg jo, ja, man kan godt nå at miste mine penge ind i morgen, jo. Så det skal vi ikke gøre, så derfor jeg bare sidder og klorer her og venter. Nu kan vi putte min morgenvideo. Min morgenvideo var, at jeg manglede 2 afdrag. Det gør jeg altså stadigvæk. Så vi så fortsætte med John, men det er derfor, der ikke rigtig sker noget. Det er derfor, der er gået så mange år. Så altså 1000 dage er altså lang tid. Og så er jeg jo ikke ude af min gæld endnu, det er så kun de der lån, ja. Så 823. Nej, 821. Mm. 821 dage, så skal jeg bare lægge, så skal jeg ikke regne sammen, så kan vi bruge bare den her sædel her, helt meget, så 821 plus 2, det var så 823. John venter på bedre tider. Dag 823, jeg har så ikke betalt, de har så ikke betalt endnu, de regninger. Det er det så del 324. Del 324. Dag 823. Så altså er vi ikke på de 1000 dage nu. Så vi kommer til at fortsætte på 100 dage mere over de der 1000 dage, fordi det er først nu fra, altså jeg har de der 3000 kroner mere om måneden til juni, så det er først sådan set der, jeg sådan skal stoppe med at bruge på mit kassekredit, der har været overtrukket hver måned, hver i 4 år eller sådan. Så fik jeg den der shopkredit, som først var 2000, og så var det så 5000, tror jeg, og så blev det hævet til 10000, og så til 20000, og så blev det hævet flere gange, jo. Den har også været konstant minus, og så de to ting kan jeg først sådan, det har jeg først nu til 1. juli. Altså mega lang tid. Altså vi er så kun 2. april nu, men 1. juli, så falder afdraget. Det er jo så. Men det gør det kun, hvis så skal jeg så bruge de 3000 kroner til. De 3000, der er halvdelen, skal så gå til at betale ind på min shopkredit. Jo. Min shopkredit skal trækkes på min lønkonto. Det bliver den ikke lige nu, fordi jeg har jo lavet det der dumme, jeg har nærmest brugt 4000 til de der åndssvagt dampmaskiner. Jeg har brugt 4000 på dampmaskiner og tilbehør, vand og sådan noget, de der. Og også givet 100 kroner for en af dem her. Så jeg købte for 400 kroner, og det er der for 400 her. Inklusiv kaloget koster altså kun 39 kroner. Så. Men det er så de 400, de er på den der, min kassekredit, hvor mit shopkredit afdrag blev trukket fra. Der er dækning nok nu, selvom afdraget nærmest 900 kroner og sådan noget. Der er penge nok, fordi afdraget blev først trukket omkring påsken, så der når at betale i morgen. Jeg når at betale et nyt afdrag til min kassekredit i morgen. Så, og så er det jo så ekstra højt, fordi jeg har så sat den månedlige procent er sat op, 0,5% med den ene og 2% med den anden, men det skulle så være første gang til mig og sådan, men det er så nok bare gjort med det samme. Fordi afdraget er 200-300 kroner høje normalt, det kan også være, at renterne er bare stedet der. Nej, det er 20% OP, det kan være på grund af, at det er inflation, så de har sat renterne op til 24% eller sådan. Og så mit afdrag vil blive endnu højere til maj måned, så det må jeg altså være, så da jeg lavede det, altså det var en anden tid, det der siger foråret 2019, det var altså en anden tid. Foråret 2019, det var altså før der kom en coronavirus pandemi der i januar februar året efter 2020.
i marts måned lukkede Danmark jo ned, så kom der den der globale coronavirus i en kinesisk by, der hedder Wuhan. En virus, der hedder, blev kaldt coronavirus, der lå sådan et biologisk laboratorium i en kinesisk by, der hedder Wuhan. Hvor der tilfældigt ligger sådan et højteknologisk kinesisk biologisk laboratorium, som forsker i faktisk lige nøjagtigt corona, forskellige coronavirus. Så dukker den der coronavirus op på et eller andet dyremarked der, 400 meter der fra det der Wuhan-laboratoriet, som forsker i coronavirus. Og så Kina påstår, at det ikke har noget med hinanden at gøre, at der dukker sådan en coronavirus op. 400 meter, kilometer fra et coronavirus-laboratorium. Men den virus, den spreder sig til hele verden og sådan noget. Og udløste en coronavirus-pandemi med nedlukning og sådan noget. Og kæmpe økonom milliarder, flere hundrede, flere tusind milliarder økonomisk tab og inflation og sådan noget. Og globale computerchipsmangel, globale varemangel fra Kina og sådan noget, det nærmest tager et helt år. Hvis man skal have en ny cykel og sådan noget på Kina, så tager det nærmest et helt år eller sådan noget. Eller cykelkæder, der er sådan en kommens global forstyrrelse af transport af varer og sådan noget. De folk har sikkert shoppet helt vildt online. Men også var det så næsten, så det kom der en vaccine og sådan noget et år efter. Og så folk fik flere milliarder vacciner over hele verden og sådan noget. Og så kan jeg engang, og så kom der i februar måned, så angreb Rusland, invaderede Rusland og Ukraine. Og udløste en kæmpe økonomisk krise, energikrise og sådan noget. Priserne på gas steg helt vildt, og benzin og el og sådan noget. Og alle mulige sanktioner mod Rusland, som er kæmpe, enorme, det er så det vi har nu et år efter. Kæmpe inflation og økonomisk krise og sådan noget, NATO er ved at opruste krig og sådan noget. Så det er så sket på de der, og det er så kun siden foråret 2019 jo. Så der er så også nogen, der har lavet et eller andet kæmpe lån. Der er nogen, der har lavet et eller andet kæmpe lån. I efteråret, et halvt år efter det, i efteråret 2019, da verden var et andet tid, er der så nogen, der har lånt den en kæmpe beløb der. Altså en halv million, og så de har lånt penge til huset eller sådan noget. De har lige købt deres drømmehus der i efteråret 2019. De har lige lånt flere millioner kroner af banken der, og kreditforeningen til måske en lille smule for høje renter og sådan noget. Og så kom coronavirus-pandemien nærmest få måneder efter. Hvis man inden jule 2019, ens julegave, man har købt sit drømmehus og sådan noget. Og så er det bare faldet og nu og sådan noget, så sidder man der, de nærmest de er ved at ryge fra huset hjem og sådan noget. Sådan er der også nogle mennesker, der har det nu jo. Der er sket meget af deres liv også siden efteråret 2019, er der så sket meget af deres liv jo. Kom coronavirus-pandemi og den russiske invasion af Ukraine og sådan noget, plus at deres forhold måske også gået stykker, de er blevet skilt og sådan noget. Der har været dødsfald i familien, alt muligt, der kan altså ske meget på 4 år. Så må du være med, du gør det ikke det igen, må du være med at låne så mange måneder nemmere, og bare låne, og altså lave de penge, jeg nogle gange har. Du må bare lave af de penge, jeg har på min bankkonto. Men jeg kommer også til at stå i den situation, at jeg har måske 300 kroner tilbage til måneden. Jeg har været på druk, der er 14 dage tilbage til måneden, så jeg har 200-300 kroner tilbage. Men så har jeg så adgang til 40.000 kroner kredit og sådan noget. Men så må jeg altså lade være med at gøre, så må jeg altså lade være med, jeg kan ikke gå ned og bare hæve 5.000. Fordi så kommer jeg jo aldrig ud af den gæld, jo. Så jeg er ikke ude af min gæld nu. Jeg skal også ud af det der kredit. Og som sagt, jeg kommer også til at stå i en situation, hvor jeg har 400 kroner tilbage i måneden. Og så er jeg adgang til 20, 30, 40.000 kroner i kredit, jo. Som jeg ikke må bruge af, jo. Så det bliver altså svært. Det bliver altså svært at lade være med at gå ned og lige hæve 2-3.000.
Og man har 30.000, og altså jeg har to kreditkort med 20.000 kroner på hver. Med kode til, jeg kan bare gå ned og hæve pengeautomaten 5.000 og sådan noget. Så det bliver altså svært at lade være med at gøre.